næsten ufremkommeligt terræn, det her. Så er vi klar til at løbe Fyn tur og tur over den gamle Lillebæltsbro. Vi er godt tanket op med energi, drik og almindelig vand. Turen er på cirka 25 km. Ja, så har vi startet turen. Den går først ud af Strandvejen. Den gamle Strandvej. Og så løber vi til venstre her lige om lidt. Hernede. Og så forventer vi, at vi lander på den gamle Lillebæltsbro om en times tid. Så er broen syne her efter 9 km og omkring en times tid. Hvis vi kan se det der. Kommer deroppe. Jeg har løbet nogle store omveje, nogle villakvarterer, fordi jeg troede, at man kunne løbe lidt mindre i det af trafikken. Men nu er vi der efter, som sagt, omkring 9 km. Jeg vender tilbage, når vi når nærmere. Det er sjovt her at løbe over et sted, hvor der faktisk både kommer tog og biler. Dernede. Gals Klint. Det lyder lige nøjagtigt som noget til mig og en sightseeing her i Middelfart. Ja, vi løber videre. Og tydeligt på vej mod Gals Klint. Den Gales Klint. Tænk så en lille campingvogn stående der. Meget natur. Skønt og hyggeligt sted her. Nu må jeg lige finde den klint der. En badebro, der er låst. Den er kun for campister. Og det er sådan set meget overkonsekvenser på at kravle over det, men jeg har fundet en måde at forsere det på. Jeg skal gå bare udenom, så hopper jeg ud fra den anden side. Der er en, der er gået der. Ja, det har jeg ikke. Den kunne jeg ikke. Også en derovre, der håndhæver den der ret til den der badebro, svinger en taktstop. Så er det bare over til den der bro der, bare for at sige, at man har gjort det.
eso te sigo. Seamos más que amigos, amigos, amigos. Solo tú me sigues al ritmo de la pista y yo me veo como Jeg er ikke chica sikker på, de at jeg revista. har fundet Gals Klint, men jeg har fundet en hyggelig bæk her. Med en fantastisk udsigt her i vores lille bælt. Og så dem, der har koden, de kan gå ud på den der badebro. Men jeg fandt en vej udenom. Så har jeg taget lidt slik med også. Fornødenheder her. Fantastisk slik med faktisk meget billigere end de der gels med både salt og gelatine, eller hvad hedder det, glukose i. Så her er der vand. Andet slik her. Så er der det her, hvis man lige skulle på toilettet eller nogle salgsår. Og så noget oksekød har jeg taget med her. Det skulle jeg godt nok have. Nå nej, det er kattemad, kan jeg se. Jeg vil med en kat på vejen. Går nok. Og så noget her også, ja. Så skønt nok. Så jeg sætter turen hjemme af nu. Jeg tror ikke, jeg har fundet den der Gals Klint, men jeg fandt det her hyggelige lille sted. Fik da også svømmet lidt og kom i vandet i en 10 minutters tid. Så det er godt nok. Jeg vender turen hjemme af. Jeg går så op af i den grad. Det må være her Gals Klint, den er. Får vi lige lidt ekstra sightseeing. Man skal passe på, hvordan man træder ned her. Der var nogle stejle stigninger op og ned. Men det er rigtig godt for ens balance og motorik. God træning til, hvis man skal løbe noget, der hedder UTB hjemme Mont Blanc. Så op her. Til Gals Klint. Lige et sted for mig. Og min hænder på en højden til her. He once jump roped a wind turbine. They say satellites change orbit when he climbs. They say his sweat can charge a phone. We just say Hoffman. Så går turen hjem igen. Cow power, feel that boom. Vild fart. He lights the night, he clears the gloom. Jeg er ikke klar over, at den der Gals Klint krævede, at man skulle igennem noget uvejsomt terræn. Så med al beskedenhed er her min rute til Fyn, som jo går via Snoghøj Landevej og til den gamle Lillebæltsbro fra 70'erne, som jo rent faktisk er lavet som den korteste vej mellem de to landsdele, Fyn og Jylland, i modsætning til den nye bro, hvor man skal køre lidt længere. Hyggelig tur.